Lad være svin. Nej, bare stop. Nej. Det var ingenting. Ja, der var den. Prøv at se. Den kan være lige for lidt. Du må bare faktisk lidt smart nu, den der her. Du har også et Nothing But The Truth, ikke også? Så laver han de videoer. Okay. Så er det. Det var sådan også lidt. Prøv at se, han ser grimt ud, det der. Var du på? Prøv at spille den igen lige stille. Nu. Er det ikke noget flip? Jo. Det ser fucking fedt ud, for det. Det er bare lidt smart ud. Hvad fuck er det, hun skriver, mand? Så lige skævt. Hun er jo homo. Den er nice. Hun er jo homo, så. Hvad? Siger du? Så. Det sidder lige skævt. Hvor det havde det ud fra? Hun skriver sådan noget med, hvem var de venner, du har med op i dag? Ja, Christian, kom nu videre til det pisse der. Jeg ser det ikke. Nej, jeg er sådan meget. Man kan lige se den helt. Der var sådan noget, det svin. Det er sgu godt, ikke? Den er nice, da. Synes ikke, min mand, han er nice? Du kan også lade være. Men hvad? Filmer du? Nej, jeg gør sgu ikke. I Holland skal det være sådan her. Ja.